Jeg har været så heldig at modtage noget tøj igen fra Chiquelle, som jeg skal lave det reklame for. Så jeg ved ikke engang helt, hvad der er i nu. Så nu vil jeg åbne pakken, og så vil jeg vise jer, hvad jeg har fået fra Chiquelle. Og jeg har også en rabatkode til jer, som I får her i slutningen af den her video. Så se endelig med. Så er det åbent her. Og Chiquelle, det staves sådan her, hvis man er i tvivl. Ja, åbner vi lige her. Wow, hvad er der det for noget fint noget? Lige vi lægger den der ned, så ser vi lige her. Wow, jeg rejser mig lige op. Ej, en sød kjole. Hold da op, hvad den sød. Den skal jeg da prøve lige om lidt. Så sød. Som sagt er det fra Chiquelle. Og så ser vi, hvad det er her. En lækker trøje. Til sådan Sankt Hans aften, hvor det begynder at blive lidt køligt. Så kunne man jo lige hoppe sådan en lækker sag her for Chiquelle. Wow, flot. Den glæder mig til at prøve. Ja, og så ser vi mere, hvad der er her. To til mere. Så er denne her. Chiquelle staves sådan her. Åbner vi lige her. Lige lidt ned igen. Wow. En sød bluse. Og prøv lige at se knapperne her siden. Smukt. Og her. Glæder mig så meget til at prøve. Jeg skal nok prøve alt tøjet lige om lidt, så I kan se, når jeg har det på, hvordan det ser ud. Men gå ind og kig på Chiquelle. De har det fedeste tøj. Virkelig alle størrelser. Og der er solbriller, tasker og... Ja, I kan tage på chiquelle.dk. Jeg skal også lige sige, at Chiquelle er et af Sveriges største modebrand og, online. Og nu også i Danmark på chiquelle.dk. Så gå ind og kig på Chiquelle. Men nu skal vi lige se den sidste til. Så ser vi her. Vi finder, hvordan jeg åbner den. Wow, en højhals bluse. Den er så fin. Den glæder mig også til at prøve. Så nu vil jeg lige gå lidt med den for jer, så I kan se, hvad jeg har tøj på. Så hej så længe. Hej. Så kommer jeg lige i den her fine kjole fra Chiquelle. Jeg skal ikke tage noget lidt her. Jeg har jo lidt stor barm. Så man kan jo lige sætte en lille sikkerhedsnål der, hvis der er. Eller knappen lidt op. Det kan man også, som man har lyst til. Men jeg synes, den er meget sød. Og så kan man jo tage sådan lidt koppert-agtig sko på, eller lidt højhælde sko, som man nu har lyst til. Men det er fra Chiquelle. Og gå ind på deres online shop, chiquelle.dk. Og så får I rabatkoden lidt senere, hvis der er noget, jeg har lyst til. Svippers fra Chiquelle. Rigtig dejligt til de lune sommeraftener. Og nu er det jo Sankt Hans lige om lidt, og hvem hvis jeg ikke kunne have sådan en lækker lun svippers på, når man fryser lidt om aftenen. Jeg er i hvert fald rigtig glad for den. Så. Det er jo en meget sød bluse med lidt, sådan lidt lange ærmer. Jeg kan rigtig godt lide, at der er sådan lidt knapper i siderne. Og så til et par shorts. Synes jeg faktisk, at det er en rigtig fin bluse. Og hvis I kunne mærke, hvor blød den var. Helt vildt blød og lækker. Så det er som sagt fra chiquelle.dk. Er der den her sidste lille sag fra Chiquelle.
Den er sådan lidt høj i halsen, og ja, meget fin. Farven er dejligt blød og lækker. Så, prøv at tjekke her. Og her til sidst vil jeg lige give jer rabatkoden, så I kan gå ind på chiquelle.dk og shoppe lidt. Her er rabatkoden SHOP15, og den gælder i 5 dage for udgivelsen af denne video, som kommer her i eftermiddag. Så skynd jer ind og kig på chiquelle.dk. Det er så meget lækker smart tøj. Og der er 15% rabat i 5 dage, og leveringen tager 2-3 dage. Så god fornøjelse.